Den gode historie er, at selvfølgelig, at bare det, at man får en gris, du køber en gris, så, hvor du ved, hvad er det for en gård, den kommer fra? Hvem er det, der passer den? Bare det har jo en stor værdi. Du har måske navn på slagteren, og hvem der har leveret den ud til dig. Det er også en værdi, ikke? Og hvis man tager det der oplevelsesøkonomi med i det, så er det også en værdi, hvis det er os selv, der kommer ud med grisen, med vores egen bil med logo på, ikke? Jamen, jeg hedder Thomas Pedersen, og jeg bor her på Vasegård, hvor jeg er landmand, og jeg producerer skovgris. Jeg overtog gården her efter mine forældre for 11 år siden nu, og havde sådan en vision om at skulle lave frilandsgris. Så det startede jeg ud med for 10 år siden med 300 søer på friland her på marken. Og jeg fik ret hurtigt en god aftale med en lokal håndværksslagter, som lå i Åkirkeby, om at aftage mine grise. Han kunne ikke aftage alle fra starten af, men det lå ligesom i kortene, at når der gik lidt tid, og der var god efterspørgsel og sådan noget, så kunne han aftale mine grise. Så det gav blod på tanden, og vi kørte bare derud af. Og så efter 2 år, så lukkede den der håndværksslagter. Han måtte stoppe, og jeg stod uden aftager til min gris. Så havde jeg en kammerat, der foreslog, hvorfor laver du ikke nogle frilandsgrise, ligesom du havde før, og så får noget mere for grisen, ikke? Og det var faktisk sådan, ideen til Vasegårdsgrisen startede, altså skovgrisene. De bliver født på samme måde herude på marken, og så efter fravænding, så kommer de ud og går ned i skoven. Og der kan man sige, der er måske lidt mere føde i skoven at finde, end grisene kan finde herude. Men altså selvfølgelig om sommeren, og når græsset er i vækst og sådan noget, og i efterårsskoven, hvor bærene falder af træerne og bladene og alt sådan noget, så kan de godt finde en 30% af fodret selv. Men skovgrisene er sådan en sæsonvare, man siger. Vi laver et hold grise om året af skovgrisen, og de bliver født om foråret, og så vokser de sig store, og så bliver de slagtet hen over efteråret. Det tager næsten dobbelt så lang tid for sådan en skovgris at vokse sig stor, som det gør for en konventionel gris. Så derfor så bliver den meget hurtigt, i hvert fald dobbelt så dyr, bare at producere. Man skal købe den, fordi man synes, det er sjovt, at den har gået ud i skoven, og man gerne vil smage noget andet end traditionelt grisekød.